manglede, vi gik jo på dansk. De to første albums, vi lavede, var på engelsk. Og så skulle der ligesom ske noget nyt, og vi trængte til, der skulle bare et nyt pift, og det skulle være, det hele skulle upgrades en lille smule. Og med det var vi på udkig efter den rigtige tekstforfatter, der passede, der forstod at skrive til Yes. Det var virkelig det, der var udfordringen her. Så havde jeg bare nogle lange snakke med Markus i forhold til, altså, hvem er Yes, og hvad gør han, og hans person, og hans liv og hans historie. Og med det, så gik Markus i gang med at skrive nogle tekster. Jeg lavede sådan nogle lidt, eller meget sørgelige skitser, helt fra start. Sådan nogle lidt demobåndsagtige nogle, hvor jeg sidder og synger sådan lidt la-la og dub-dub. Så sender jeg dem til Markus. Så han går ligesom at få melodierne og akkorderne ind på livet, og så kommer han ligesom, du ved, på et tema. Nogle gange snakker vi om, hvad det skal handle om. Sådan. Men altså, det er Markus, der er tekstmanden. Det har vi, altså, der har jeg ikke noget at gøre. Så kommer teksten retur, og så har Markus sunget det ind. Og Markus er jo lidt mere poppet, end jeg er, så allerede der, så er det blevet en lille smule mere struktureret. Hvilket er rigtig, rigtig godt, ikke? Så synger han det ind på den demo, jeg har sendt til Markus fra start. Så synger han en Q-vokal ind, så vi ligesom kan høre i forhold til rytmikken i ordene og så videre, og sætte en tekst med. Og så, jamen, så er det jo sådan set bare gået i gang med at og få det indspillet og få det skåret rigtigt. Men det skulle jeg spørge Markus om, men altså det at skrive det ind i sådan et soul-blues-univers, og du siger, at han er måske mere poppet, har en fortid, hvad hedder det, Inside the Whale, og har været sådan Peter Bellis sideman her på det sidste. Så det der med at få ham til at skrive, at det ikke skal være pop, men rå blues og soul. Jamen altså, Markus er jo bare super fed tekstforfatter, så han forstår jo opgaven, og han forstår universet i Jes Holtsø rigtig godt, og det er jo der, hvor han vinder. Jeg siger universet Jes Holtsø. Jeg troede, at ud fra, at det er ham, der har skrevet tekster, der sådan passer til dig og dit liv, at han måske sad og interviewede dig, eller som du gik til psykolog og fortalte om dit liv, og så han skrev tekster om. Men du sidder der og venter i baggrunden ind til Morten og Markus er færdig. Jamen det sjove ved det er, at jeg har ikke mødt Markus fysisk. Vi har aldrig hilst på hinanden. Det har vi ikke lige haft tid til. Eller det er bare ikke sket. Og nu er vi jo i gang med et samarbejde, der har foregået i snart 5 år. Uden at vi har mødt hinanden. Så Morten må være rigtig god til at sådan ligesom formidle til Markus, hvad er jeg for en størrelse. Og så har han researchet lidt, tror jeg, ved det første album, han var med på. At han læste min selvbiografi, så han vidste lidt om i detaljer om, hvad jeg har levet af liv. Og det betyder rigtig meget for hans tekstunivers, fordi mange af sangene handler om levet liv. Men nu siger du ikke engang har mødt ham. Altså når du så ser de tekster der, så er det en mand, du aldrig har mødt, der, som du godt kan genkende dig selv i de sange, han skriver til dig, om dig. Jamen det helt fantastiske ved det her er, at jeg har ikke oplevet at stå med en tekst fra Markus, som jeg ikke kunne genkende mig selv i. Nogle af dem kunne jeg i og for sig, hvis jeg havde haft tid til rådighed, godt have siddet og skrevet selv. Måske ikke lige på Markus', fordi han har et utroligt godt håndelag for det, men mange af historierne, som bliver fortalt i sangene, vil jeg også gerne fortælle på den måde, han gør. Det er et vidunderligt at møde et menneske, som jeg ikke har mødt, og så opleve, at den sidder simpelthen lige skabet hver gang. Ja.